I Kuantaosen Yuanvi Lai Hu Hellige Tempelkort. Det kort er introduceret i Kuantaosen Yuanvi Lai Hu Hellige Tempel. Bygningens udseende. T.S. Chin Pavillonen om Adria Haven. Tempeldør. 5 sage tempel. I nærheden er der T.S. Vilaje Jinan Tempel. Tainan National University of the Arts. Wushan Torre Savoir Scenery District. Her er en platform. Hængenbro. Etage 1, 2, 3, 4, 5. Kælder og bygning. Tempeldume. T.S. Tempel er ved at bygge. Indvi 5 store bodhisattvaer. Afsluttet og taget i brug i 2009 efter Kristus. At udvikle grænsesandhedsfag, fremmede templer, billeder at tage samfundets kampagner, at besøge og forbinde venskab, festlige aktiviteter, vigtige hjemmesider, at se fremad, tage samfund kort fortalt. Landskabet i Villa ligner verdens eventyrland. Berømt produkt. Produktet hedder Pulumet. Karakteristisk. Refleksion. I Hovely Temple er lovligt at ansøge om at bygge. Bygningen er meget storslået. Bygningens udseende er kinesisk traditionel paladstype. Det blev designet af Tao medlemmer, var oprigtigt, koncentrisk at etablere. T.S.T.P.V.L.U.M.U. Maitreya Haven. Blev bygget ved donation af filippinske DAO-medlemmer. Døren til stor sandhed, TAO, og TAO-samfundet for at vælge Savi. Det karakteristiske ved tempeldør og præstigepar. Forventning, hellig region og sted for den vise person. 3.600 vismænd, 48.000 kloge personer er her. 5 store bodhisattvaer indviet af Fiusae Temple. Er navngivet stor kærlighed, stor sympatisk hjerte, stor visdom, stor ønske, kreat behavi og bodhisattvaer. I nærheden er der Chateauset Vilaje Jinan Tempel, National Tainan University of the Arts, Wushan Torre Savoir Scenery District, her ved en platform, Hængebro. Skaberen af Jehovely Temple er ældre ældste tjen, opkaldt Justisakuraten kreat immortal efter døden. Hans hjemby er Guandian Tongse T.S. Vilaje. Den store træskære Buddha ved det generelle palads på en sal. Er udskæret af overnaturligt træ, som var tusinder af år gammelt. Maitreya Buddha, Jigong Buddha, Guan S.H.R. Yin Buddhisattva. Stor senior ældste hos historiske gerningshus. Og billeder af grundlægger, Patriark Maitreya, Patriark Shang. Matriaksune. Billeder af tre kloge personer af sin nye navn Grand Senior eller Shang, Xiu, Xing, og Grand Senior eller og Senior ældste Tien. Billeder af kampagner af indenlandske og udenlandske hellige tempel, Tao Samfund. Sage foredrag, religie. Der er klasseværelser med læsesutra på første sal. Klasseværelse i traditionel musikklasse. Sen Insurusku klasseværelse. Klasseværelset er sin min klasse af college-sektion kurser af 4 formsystem af ledet Tao Disudra-klassen. Foredraget om at dyrke for lærere i børns læsesudra. Klasse af engelsk studie af sandheden af college-sektion. 60 billeder af Tao slægt oplysende mestre i 64 generationer. Kontor og venskabssal. I hovedforsamling af mange personers kærlighed og ønsker. Ydersiden af første sal indeholder poesi i parkultur af Tao Samfund. Udskæringen med isdrage nedsager den medfødte mor, den almægtige Gud. Og udskæringer af overnaturlig skildpadde og dragehest. Og billeder med sandhedens ord og råde folk til at gøre gode gerninger. Sal 2, 3, 4, 5 sovesal, sløjværelserne på den østlige og vestlige side. 8 enheder med loyalitet, barnlig frohed, velvilje. Venlighed, tillidsfuldhed, retfærdighed, harmoni, smidighed. Hver Tao sindmester har et vigerum. Kataloget over kampagneækkefølgen af klasser på det lokale Tao-seminar. C.I.C.M.A.N. Unit. Klasse af livets sandtjæng. Klasse af kulturel etikette. Klasse af shangtjæng, voksen, læsesudra. Klasse af børn, der læser sudra. Klasse af oplysende visdom.
Klasse af syntetisering for at hjælpe. Klasse af fuldendt karakter for vegetarisk talent. Klasse af taletræning. Klasse af vegetarisk måltid madlavning. Gruppe af rejsenang vegetarisk materiale. Gruppe af genbrugsressourcer. For at diskutere Tao-affæren studerer kadre. At udvikle Tao-samfundet i verden, Sydasien og Indien i Sydasien. Kærlighedens kampagne, at bringe folk til at modtage Tao. At besøge nogle familier for at hjælpe dem, give akut behov og hjælpe fattige personer. Den halve del af bagsiden på anden sal er et bibliotek. På etage 3-4 er et medfødt stort helligt palads. Der er 20 store ord i den centrale niche for statue. At repræsentere religiøse doktriner af 5 religioner, kristendom, taoisme, konfucianisme, buddhisme, islam. Og konfucianisme er det vigtigste. Og den himmelske mater, den almægtige Gud, er den ægte dominator. Et symbol på enhed af de 5 religioner. Der er søjler og poesi i par inde i templet. Og toppen af den store klokkeformede konstruktion, morgenklokke er et symbol på at vække folk. At holde sutraklasse, hellige buddhaklasse, klasse med himmel og menneske sammen. Klasse til vegetarisk talentuddannelse. Permaheritage Santa var blevet holdt her. Der er vismands foredrag og tempel kulturfraveringer af grundlægger, patriark Maitreya, patriark Shang, matriark Sun og Yuan Shang, der rent på etage 3-4 korridor. Der er et amfiteater, moderne audiovisuelt briefingrum på etage 4. At gennemføre teenagers mental growth camp. Her var der blevet afholdt uddannelse af ekspertise i computer og information. At holde evergreen plads. Kinesisk nytårs ambitionsklasse, slutningen af året omvendelsesklasse. Fælles oplysningsvisdomsklasse. Der er klasseværelser i Jodashan, opnå perfektion, klasse, er der i navigening klasse. Golden Clock klasse er college sektion kurser af 4, og en system i kælderen. Der er moderne køkken og spisestue i kælderen. Supernatural rum brændes lige om tiden. At holde lejre om sommeren, vinteren på universitetet eller gymnasiet eller træningsskolen. Guider Training Camp, kommunikerende live camp af college sektion. Store franchise elever fejrer Shetsu Villages gader. Og gør miljøbeskyttelse til Liujia. At gennemføre sommerlejre for folkeskolen og ungdomsskolen. Og afholdt balaften fest i postbakken. Vigtige aktiviteter var blevet afholdt af det hellige tempel. Ceremonien af generelle palads på første sal begyndte at bruge. Ceremonien af medfødte hellige palads på tredje sal begyndte at bruge. Den hellige tempelindvielse var blevet gennemført. Den 20. oktober 1992 år ROC. For at vise taksigelse for mors dag. At føle sig taknemmelig og huske patriark Shangs måde og matriark Suens dyder ved Nautum Festival. Til respekt for de ældre på Tjong Yeung Festival. At anerkende Tao-udøvere fra 3 generationer. Bor under et tag, som er vegetariske Tao-medlemmer. At anerkende Tao-udøvere, der blev vegetariske Tao-medlemmer for 50 år siden. For at udføre læses og protestsamling af voksen stor optimum. Lille optimum at gå på Maitreya Garden. Tao medlemmer deltog i en stor læsesidrætssamling på 10.000 mennesker. I verden blev udført af Iguan Tao Association den 21. august 2005 er 94 år af OK. Mødet mellem medlemsrepræsentanter fra Iguan Tao Association blev afholdt i Jihu Hellige Tempel i april 15, 2006 er 95 år ROC. Tao medlemmer deltager i et internationalt akademisk seminar om religionslitteratur og livet på University of Yuan i september 2006. 95 år ROC. Der er et god optag af Force Academy of Gangsan området søgte de 3 skatter. I Kuan Tao i Shen Yuan Villa i Hu Hellige Tempel den 6. februar 2009 er 98 år af OC. Tao medlemmer deltog i en stor læsesutratestsamling på 10.000 mennesker. I verden blev udført af en Kuan Tao Association i august
2009. 98 år er OC. At besøge og forbinde venskab. Forbinder venskab at tage transmitted masters i det sydlige område. Store ældre ældste hunden Ken og Ben Kajgav var kommet her. Tage medlemmer af Jitro-divisionen Unis besøgte sin Johan Villa i Hå Hellige Tempel. Sammenkædningen af venskab mellem alle Tage medlemmer af Jukuan Tage den 24. november 2002 er 91 år af OC. Kulturforedraget om fysisk, mental og åndelig sundhed blev udført af Kainan Kunti Officer og Hikuan Tao. Venskabet mellem Tao-medlemmer af college-sektionen blev forbundet af en hjemme fra sin lang hjemme. Tage medlemmer besøgte et stort tage samtidig af Nikuan Tao ved Sverige. Og kaldt sin udstående tag fra Nikuan Tao til at få pladsen. Tage medlemmer besøgte Baoguang Hellige Tempel i Nanhua by i Tainan Kunti. Tage medlemmer af Baoguang-divisionen besøgte Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. Tage medlemmer af Nanxing Unit of Xing i divisionen besøgte Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. Tage medlemmer af Fuxing, Tainan By, enhed af Xing i division besøgte Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. Tage medlemmer af afdelingen af Huanian Kunti i Kuan Tao besøgte Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. I juli 2007 er 96 år er OC. Tao medlemmer af Yilan Taipei besøgte Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. Tao medlemmer spudtøjt fra nogle steder besøgte ofte Villa. Tao medlemmer af Thailand besøgte Villa i oktober 2007. 96 år er OC. Pensionister fra Thailand til Tifonite blev ledet af formand Xin til at besøge Villa i 2007. 96 år er OC. Tao medlemmer besøgte Guang Hu i Tao Audia Center og Buddha Hall of Fame Division. Inan Tokunti den 22. februar 2009. 98 år er OC. At udvikle grænse sandhed og sag aktivitet billeder af fremmede templer, Tao samfund. At udvikle et fremmede Tao samfund har overført Yikuan Tao til 9 lande. Der er Vietnam, Thailand, Singapore, Filippinerne, Malaysia. I det sydøstlige Asien. Og Indien i Sydasien, Hongkong, Australien. Og så videre. Mange lande har etableret Yikuan Tao Association. For eksempel Kina, USA, Canada, Indonesien, Thailand, Japan. Og så videre. Derudover er der tilhold i Kuan Tao hovedkvarter. Vigtig hjemmeside. At adlyde vismands foredrag, vær gammel til at dyrke Tao, og vær videnskabelig med at udbrede Tao. For at hjælpe med at fremme sandheden, Tao er computerinformationsteknologi hjemmeside. At de læringsressourcer ud over tid og plads begrænset. For at bruge internetsøgningsudstedet og indtaste 000, så kan det findes. Tak til den afdøde ældre ældste tjen for hans store død. Da han var i vejen for at købe jorden og ikke nære i for folk at gå. At respektere ældre ældste tjen for hans design af kulturbilleder af Tao samfundet. Og opførelsen af sin sag tempel for Tao medlemmer, der bliver venner med lokalsamfundet på dette gode sted. Forbindelse telefon af Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. 06-6909992-06-6900008. 19 Shitsu Villa i Huan Bian område, Thailand by. Velkommen til det store Maitreya Tao samfund med deling af ressourcer. Tak for din information. Første udgave, i september 2007 er 96 år er OC. Første udgave af Taiwan, år, Lauke, 2009, 98 år er OC. Derfor er alle forfærdsagene og Sangshan område søgte efter de tre skatter. I Kuan Tao i Xin Yuan Villa i Hu Hellige Tempel den 6. februar 2009, 98 år er OC.
EQT Creadaption i Taipei, Taiwan, 2011 er 100 år ROC. Første udgave af sammenligning af kinesisk engelsk billedtekst i august 2013 er 102 år ROC. I Hovly Temple Orchestra Performance. Tak Master Lærer Tien Tien Tien, men Tien Avang dimitteret fra National Taiwan University of Arts for at have lært mig. Søg venligst. http://www.gole.com.tw ved at indtaste tkttv for at finde det. Til popularitet i overalt vil vi lide med denne fordel. Vi alle og levende væsener vil alle sammen være goddager. http://www.youtube.com/chanelukredasev4kbhkdl91 9-a-subscriber. '98年2月22日，参访南投花一族光会道务中心及菩萨馆。开放国外道场佛堂活动照片。国外开荒已传九国，东南亚的越南、泰国、新加坡、菲律宾、马来西亚，及南亚的印度、香港、澳洲等等，很多国家成立一贯道总会。例如中华民国、美国、加拿大、印尼、泰国、日本等等。另有一贯道世界总会重要网站，遵守圣训，修道古老化，办道科学化。以电脑资讯科技网站帮助弘扬真理天道，提供超越时空限制的学习资源。上网后找搜寻网站，再输入000一贯道神元山庄义和圣堂搜寻，可找到网站。感恩已故陈前人在生时买地福令给人走的大德，崇敬周前人设计道场文化图文，及兴建五圣宫，提供道亲及社会大众广结善缘的好地方。神元山庄义和圣堂联络电话0669019922，0669000008。台南市关田区社子里19号，欢迎莅临资源共享的弥勒大道场，谢谢观赏。中华民国1996年9月出版。1998年8月台语版出版。100年3月6日中华民国一贯道总会举办和平护国文化新国际天祈福活动，台北市中正纪念堂自由广场。附加98年2月6日冈山空军官校一带土地公在神元山庄义和圣堂求一贯道姓李真传。
102年8月中英文字幕对照版出版，拼音采用国音第一式。义和圣堂国乐团演奏，感谢台南艺术大学毕业的硕士邱琴婷老师、王孟乔老师教导。搜寻请输入000一贯道数位图书馆找寻之。愿以此功德普及于一切，我等与众生皆共成佛道。电脑网站网址 http://106.1.249.168 又斜线，第二个网址 http://106.1.37.103 又斜线。
在伏羲圣地，在礼佛伏羲氏，大道降世之时，降生西南方，以封为姓，叫名便于序幕，拜华子得道，仰观俯察，究天地之生理，化先天八卦以示天地之奥妙，为大道降世开山之始祖，是谓代礼佛。设天干地支，时天干甲乙丙丁戊己，庚辛壬癸十二地支，子丑寅卯辰巳午未申酉戌亥，设十二生肖为其代表。第二代神农圣地，神农姓姜氏，亦称烈山氏或炎帝，教名耕种，造封寺，常百草，制医药，作方书，拜赤松子得道。
第三代轩辕圣帝，皇帝姓公孙，名轩辕，又称有熊氏、凡书、气、律吕、度量、衡、公氏、衣服、器用之制皆始于帝。在位期间治国有法，教民有方，遍访名师七十一位，后访广成子使得真道，这有因福经阐发大道妙旨，后传少昊、颛顼、帝喾、四父传之唐尧皆续道脉。第四代少昊圣帝，师子均志篇说，少昊今天是明智卫皇帝之子，异于穷桑，日无色，护照穷桑。
第五代颛顼圣帝皇帝训颛顼云：原有大环在上，大举在下，汝能法之，为民父母。大环者天也，大举者的也，法天法的，即可治民。第六代帝喾圣帝，帝喾高辛氏生下来就很神奇灵异，自言其名曰：最成功是以乐教名，其后代分别皆是中国历代的开创者。第七代唐尧圣帝，帝尧为喾次子，国号唐，观天象，受名时，便立农作，让位于舜，始传心法。第八代虞舜圣帝，帝舜为皇帝八代孙，姓尧氏，父姓至孝，受尧传授心法，禅让帝位，国号虞，是有专官，政教更为修明，让位于禹。
第九代夏禹圣王，帝禹姓四氐，治水有功，受舜禅让帝位，国号夏，并得受新法接续道统。从此之后，君位成为世袭，传十四世十七主于439年，至桀暴虐无道，天命丧失，魏汤所灭。帝禹姓四氐，治水有功，受舜禅让帝位，国号夏，并得受新法接续道统。第十代伊尹圣人，伊尹年少有德，博通古今，贯通天人学术，是有名厨官，掌天下之口粮，是商王朝的开创者陈汤的主要助手，是位政治家，著名的言师。伊尹曰：“禹不暇于不顺，放太甲于同，名大月，太甲贤。”又反之名大月，贤者之为人臣也，其君不贤，则不可放禹。禹孟子曰：有伊尹之志则可，无伊尹之志则善也。第十一代商汤圣王，汤王为帝喾四子之第三子契之十二代孙，灭夏桀镇天下，都伯陈运接衍道统，至纣王无道，天命转移西齐文王接衍，青阳齐满。
第十二代太公旺圣人，姜太公吕尚。第十三代文王圣王，文王，始祖契，是帝喾四子之第四子，姓姬氏，与商始祖契同为帝喾之子。文王名昌，悟透姓李，作后天八卦，发明义理，阐阳道旨，继承天命。后父武王接续。第十三代武王圣王，武王为文王之子，名发，伐纣而有天下，国号周，新法相授，复周公接续。
第十三代周公圣人，周公是武王之弟，名旦，定礼制，治理作乐，平天下，接续道统。在幽厉无道位一大变局，道在分，故三教应运而兴，道降师儒，三教圣人承运先后降世，代天宣化，挽救人心。第十四代老子圣人，老子其父姓韩，母名金夫，运八十年生于李树下，因改姓李名耳，字伯阳，是曰丹，生于楚国成群，楚国苦县，今河南鹿邑。 https://www.ebaymonthly.com/window/reading/lots/lao/intro.htm 又观世元括号逗号曾为周晋王驻下史官，暗中的受真传，发扬道宗，东渡孔子，炫其青牛，出函谷关，西化胡王尹喜，其道淡泊养心，其法抽砍田犁，平去色相，由气入里，已有道德经、清净经等化世，世称道祖。老子生于东周的楚国苦县栗乡曲仁里，原属陈国，今河南省鹿邑县。https://wikipedia.org/wiki/100%100%80%100%81%100%81%
曾为周敬王驻下史官，暗中的受真传，发扬道宗，东渡孔子，炫其青牛，出函谷关，西化胡王尹喜，其道淡泊养心，其法抽砍田犁，平去色相，由气入里，已有道德经、清净经等化事，世称道祖。老子生于东周的楚国苦县立乡曲仁里，原属陈国，今河南省鹿邑县。https://ch第十五代孔子圣人，孔子姓孔，名丘，字仲尼，系水精子化身，降生于鲁的，出世鲁，曾访师七位，后问礼于老子，使得真传，周游列国，宣道于天下，其道正交两间入相而不着相，由相超气入礼，晚作春秋，山师书，定礼乐，继往开来，阐发真理，开儒教之嫡脉，传之颜回，复传之曾子，心法相授，一贯相传。第十六代颜回圣人，颜子惠回，字子渊，鲁人，父姓聪明，能文艺之时，得受孔圣心法，世称父圣。第十六曾子圣人，曾子惠参，字子舆，鲁人，父姓至孝，受学于孔子，得受心法，述大学，作孝经等书，独传孔门心法，后传之子思皆续道脉，世称宗圣。
第十七代子思圣人，子思姓孔惠吉，孔子之孙，受学于岑子的受心法记道统作中庸，传孔门心法，后赴孟子接续，世称术圣。与子思的受第十八代孟子圣人，孟子慧科，邹人，受业于子思的受心法，游说战国辟异端，作孟子七篇，其说尊王见霸，众仁义，亲功利，创性善之说，世称亚圣。孟子之后，辗转地传，忽隐忽显，待至宋朝西夷首出联络，官敏、如周敦颐、陈浩、陈颐、张载、朱熹等相继而起，真宗赖以复昌，然运不相逢，究未得继续道统。因孟子以前业已盘转西域世教接演，故宗儒虽然辈出，不过应运阐发道旨而已。释迦世尊、释迦牟尼乃中印度迦毗罗卫国净饭王太子，十九岁出家，后的燃灯佛受记，承运接演道脉说法四十九年，移经者点度世万载，其道只信作佛，直探本源，缘扫气象而入理，后世称为佛祖。西域自释迦度大弟子迦叶，单传至二十八代达摩，到迈赴海中国。